Hej skytte, og rigtig velkommen til, hvor er det fantastisk at se dig. Så blev det jul i måned, og jeg skal starte med at sige, at det her jo er en generel læsning. Ønsker du at få budskaber kun til dig, så kræver det en privat læsning. Så må du lige sende mig en besked, enten på min YouTube-kanal eller på min Facebook-kanal. Din klaverjant, Vickis Tarot. Det er sådan, at du kan se mine priser under tjenester på min Facebook-side. Der skriver jeg også en lille tekst om, hvad det er for nogle ydelser, jeg har. Og jeg laver også særarrangementer. Så hvis det er sådan, at I er en lille tøseflok eller nogle gode venner, der godt kunne tænke jer en lidt anderledes aften, så kommer jeg gerne ud og lægger nogle kort. Det kan vi sagtens finde ud af. Og særligt her i sommerferien, der er lidt mere fleksibel, end jeg er, når jeg går i skole. Hvad skal jeg mere huske at sige? Den her læsning, den gælder alle, der er skytte, sol, måne og ascendant. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal se at komme i gang, så det ikke bliver en langsommelig affære, fordi jeg har trukket en masse kort til dig. Og det første kort, du har fået, det er tre mønter. Tre mønter handler om at være lidt kreativ. Det handler om at få stimuleret din fantasi. Det er ligesom om, at du har siddet fast i en længere periode, og nu er der ligesom ikke rigtig noget, der ved noget længere. Og for at du ligesom kan få boostet det her i gang igen, så må du ud og være lidt kreativ. Og for nogen handler kreativitet om at lave glasmaling, eller om at hækle, strikke. Men for andre er det altså også kreativt at bygge et møbel, eller fælde et træ, eller whatever that works. Altså gå ud og skrue på din bil, hvis du er en fyr eller en kvinde, der har skruet hænder er rigtig på, skulle jeg til at sige. Men det korte af det lange, det er, at du skal ligesom have fingrene aktiveret, for at du ser de muligheder, der er. For hvis du lægger mærke til det, så står den her kvinde i en stor vinduesåbning. Og der skal altså til at ske noget nyt, men for at du ligesom kan se det her nye, der skal ske til at ske, så er du altså nødt til at finde dine kreative sider frem. Det er altså også sådan, at kortet er meget grønt og gulligt, så der er altså rigdom på vej, og rigdom behøver altså ikke nødvendigvis at handle om noget økonomisk, men noget, der gør, at du bliver beriget i dit liv, uanset om det så handler om kærlighed, eller om det handler om det rent økonomiske. Mønter kommer i øvrigt også med en forbedring i ens helbredstilstand. Når det så er sagt, så er der altså et budskab på vej til dig. Der er nogen, der vil overlevere en besked til dig. Vi har 8 stave, og 8 stave handler om, at der kommer en meddelelse i form af skriftlig kommunikation. Så vær opmærksom på din e-boks, eller ikke e-boks. Det var så det eneste sted, du ikke skal være opmærksom. Det er bare mig, der vrøvler. Vær opmærksom på dine sms'er på Snapchat eller Instagram, Facebook, whatever, at du bruger af sociale medier. Fordi her vil der altså komme en besked til dig, og med al sandsynlighed en kærlighedserklæring. Fordi det er ofte det, at de 8 stave refererer til. Det kan også handle om, at du rent spirituelt er blevet mere modtagelig for budskaber fra universet af. Fordi det er forskelligt, hvem der kigger på det her kort, om de her stave, de kommer op fra himlen af og på vej ned mod dig, eller om de bliver sendt ned fra dig af op mod universet. Så kan du ikke resonere til, at der er en, der tager kontakt til dig. Det behøver ikke at være en kærlighedsaffære. Det kan lige så godt være
En gammel skolekammerat, en gammel skoleveninde, en gammel kollega, ja, yeah, you name it, som genoptager kontakten og siger, skal vi ikke drikke en kop kaffe, eller vi havde det så sjovt dengang, hvorfor har vi ikke kontakt til hinanden længere? Det kan være noget så simpelt som det. Når det så er sagt, så skal du altså lige være opmærksom på et svigt, nogen der vil snyde dig. Det kan altså også være, at du ikke er helt ærlig over for dig selv, fordi syv svær handler om en tyv, der kommer og stjæler. Når vi har med svær at gøre, så handler det om kommunikation, det handler om vores tanker. Så hvad er det, du har nogle katastrofetanker omkring? Er det det her, du har katastrofetanker om? Er det den her person, som sender dig de her beskeder, som gerne vil genoptage en kontakt med dig, der gør, at du snyder dig selv? Fordi syv svær, det handler om, at man ikke er helt ærlig over for sig selv. Han kommer, han stjæler de her fem svær, og han kan ikke bære de sidste to, men hvis han kunne, så havde han også taget det. Så hvad er det, hvad er det, du snyder dig selv for, eller hvem er det, der har mulighed for at komme og svinde og snyde dig? Når det så er sagt, så har du The Empire, og The Empire handler om en vis mand eller kvinde, som du opsøger. Nu er det en generel læsning, og umiddelbart ser jeg altså, det er dig, der kontakter den her person for vejledning. Ofte er The Empire en præst eller en, der har en spirituel connection, som er meget troende, men det behøver det ikke at være. Han sidder med hvad hedder det? Han sidder med det her symbol i den ene hånd og den der kugle i den anden hånd. Jeg ved ikke engang hvad det der symbol det betyder. Men han er altså grounded, han er connected, og han er vis. Han ved lige præcis, hvor skoen den trykker henne, og hvordan han kan vejlede dig til at få det bedre. Så den her person ikke ruinerer dig for meget, eller så de her tanker ikke forstyrrer for meget. Og han vil kunne hjælpe dig med, hvordan du skal håndtere det her budskab, som kommer til dig igennem de sociale medier. Og kan også hjælpe dig i gang med de kreative sider. Så det er altså en meget vis person, vi har. Vi har universet her om bagved, som er formet nærmest som sådan en globus eller en cirkel, som også symboliserer det her med, at livet kører altså i cyklus, og det kører i ring. Og så hold øjnene åben for en vis person, der kan vejlede dig i rigtig retning. Og det, som sagt, det behøver ikke at være en præst. Det kan også være en, der er klaverjant eller bare særlig spirituelt connected. Men der er i hvert fald visdom bag den her person, og han ved altså godt, hvad han snakker om. Når det så er sagt, så er du i gang med at temperere dit liv. Du har fået temperance, som handler om at få tingene til at gå op i en højere enhed. Få følelser og fornuft til at spille sammen igen. Og det kan nogle gange godt være svært, når man er kommet lidt ud af kurs. Men ved, at juli måned bliver måneden, hvor harmonien begynder at flyde i dine vener igen, og hvor tingene begynder at lette og være sjovt igen. Der er nye begyndelser på vej, og særlig i forbindelse med den her besked, som du modtager. Så måske, at du modtager en,
et tilbud om en ny forretningsaftale, en ny kommende forretningsforbindelse på din e-mail, eller det kan også være en, der ringer dig op, men umiddelbart får jeg ind, at det kommer som en skriftlig meddelelse. Det kan være en gammel kæreste, eller en, som engang har gået over nogle grænser, som vil give dig en undskyldning, men det korte er lange, den besked, der kommer til dig, i positiv udfald, og det er altså med til at skabe den her balance, som du har brug for, så det kommer altså til at give dig en afslutning, så du kan ånde lettet op, træk vejret og starte på en frisk. Og så kommer prinsen på den hvide hest, eller prinsessen på den hvide hest. Vi har i hvert fald en knægt på den hvide hest her, og han har altså øje for, han har fokuseret sit blik på en ude i horisonten, eller noget ude i horisonten, som han vil gå efter. Det går ikke så super hurtigt. Han går med den her hest, men han går langsomt og sikkert fremad. Vi har vandet op i baggrunden, og det er fuldstændig spejlblankt. Så det her, det er en mand / kvinde, det er jo en generel læsning, det her, som du godt kan stole på, som du godt kan regne med, som er loyal for dig. Så er det, er du fastsat i et forhold, så vil det med al sandsynlighed være et venskab, det her handler om. En forretningsforbindelse, en positiv allieret, du kan slå pjalterne sammen med og udvide din horisont sammen med, fordi det her menneske er din tillid værdig. Sanctuary. Husk at passe på dig selv. Husk at fylde badekarret, hvis du har sådan et, og læn dig tilbage og bare nyd at blive forkælet. Nyd at forkæle dig selv. Giv dig selv en tur ned til massøren, eller en tur til frisøren, eller whatever du finder selvforkælende. Så husk at bruge noget tid på dig selv. I øvrigt, når du så lige går forbi spejlet, så sig lige, hold kæft, hvor ser jeg godt ud. Prøv lige at se mig, fordi du er fantastisk. Og hvis ikke du booster dig selv med noget positiv energi og nogle gode komplimenter, så fæstner det sig ikke. Og du har altså brug for det. Så vær lidt god ved dig selv. Lov mig det nu. Og så er det okay at bede om support. Det er okay at læne sig lidt op af de mennesker, man har tættest på. Og være lidt skrøbelig. Det har vi alle sammen behov for. Og vi kan ikke bære hele verden på vores skuldre. Og nogle gange har man bare brug for at go with the flow. Gå med strømmen og læne sig op af nogle allierede, der er samme sted som en selv. Så træk vejret, stå på de mennesker, som er omkring dig, og bed om hjælp, når du har brug for det. Også bare, hvis du trænger til et lille hvil. Også bare, hvis du trænger til en lille pause. Så sig, jeg har brug for en pause. Og så rebirth. Ved at der sker en masse nyt i dit liv her i juli måned. Der kommer en masse forandringer. Der kommer balance i dit følelsesliv. Og du begynder altså at se tingene på en klarere måde, end du har gjort tidligere. Det sidste kort, jeg har til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i juli måned. Og du har fået en aqua aura. Sund kommunikation i dine forhold. Ærlige diskussioner samt klar og selvsikker kommunikation hjælper dig til at forstå og blive forstået. Ja. Det var, hvad jeg havde til dig, kære skytte.
Smid mig en besked, hvis du har brug for en personlig læsning. Ellers er der ikke så meget andet at sige. Tusind tak for alle dine fantastiske kommentarer. Tak for din altid opmuntrende beskeder. Må du få en helt igennem fantastisk juli måned. Vi ses i august. Hej.